Når du først åbner kortet, kan du nemt skrive din hilsen og få lyden til at stoppe ved at lukke det igen. Men hvis du fjerner denne flap, vil kortet blive ved med at synge, uanset om du lukker det. Og prøver du at få det til at stoppe ved at ødelægge det, bliver du mødt af en masse glimmer.